Så har jeg fået købt en ny ESC til min 6'er. Den røde derovre, den er ikke meget værd. Og den er ikke, man kan heller ikke stille påsætningen på den. Så det er kun bremsen og nogle andre små ting, man kan stille på. Man kan heller ikke sætte noget kort til den og sådan noget. Det skal man også gøre hen over knappen. Så jeg tænkte, jeg ville ned og købe en. Så jeg købte sådan en Max 8. 150 amps. Så det var i hvert fald den, de rygmonterede dernede. Men den kører meget godt med den. Så jeg skal lige have en blæser til motoren. Den bliver lidt varm. Men ellers så kører den fint nok. Og så lige nogle andre dæk også til den. Men jeg har et spørgsmål. Hvor sætter jeg den her capacity til hen? Den der? Jeg mener den her capacity. Gør den ikke? Men så vidt jeg mener, er det så ikke ved plus og minusen deroppe, at man skal have den ind. Men så skal jeg da skille hele ISC'en. Hvorfor går den nu skal op? Så skal jeg da have ISC'en skilt af, for at kan løje den på. Eller er der nogen, der har nogle råd om, hvad man gør? Så må jeg meget gerne skrive det i kommentarfeltet. Men ellers så kører den godt også. Så fandt jeg også ud af, at den har heller ikke de originale fjer på. Jeg fandt ud af, at de bagpå, de var for små. Og dem her foran, den er helt slatten foran. Så jeg tror ikke på, at det er de originale, der sætter på. Fordi efter jeg har købt de nye bagpå, og der er der ikke noget galt bagpå, men foran, der er den alt for slatten. Så det irriterer mig helt, at jeg ikke købte begge sæt med hjem, da jeg var dernede. Men sådan er det en gang imellem. Så må jeg bestille det, og så få det i morgen. Fordi den er helt nede ved jorden. Også selvom den går fint ud, når du trykker den sammen uden fjeren, du ved, så den går ud i stangen, og den går fint ud af det. Og de er heller ikke utæt eller noget. Så jeg tror, de fjer her er taget fra en anden, der er lidt lettere. Fordi at det er ligesom, den har ikke den power til at kan holde bilen op. Nå, jeg løber igen. Hej.